Så, mand. Kvartfinale. Fuck, hvor var det fedt. Ja. Kæft, de spiller godt. Ja. Spiller pis godt for tiden. Ja, Svarner scoret 2 gange. Ja. Jeg tror sgu desværre, han er skadet nu. Ja, det er lidt så godt. Han blev taget ud til sidst. Ja, det er ikke så godt. Nej, jeg tror sgu ikke, han er klar. Der går nok noget tid. Ja. Til kvartfinalen. Yes. Høj håber. Og ved du hvad? Nej. Gæt hvem, der har billetter til kvartfinalen. Det har du? Ja. Hvor kæft, hvor fedt. Mega fedt. Ej. Inden for stadion og det hele. Ja, ja. Det er på hjemmebane for helvede. Ej. Var du god? Så jeg regner med, at vi har en aftale på lørdag. Det skal vi se sammen. På lørdag? Ja. Altså nu på lørdag. Klokken 18. Så kommer der jo en helt ny drag queen. Altså, det kunne godt vise lidt mere begejstring. Hvad fanden har du egentlig været? Jeg har været på Knuds med drengene. Nå. Altså, drengene? Skal jeg aldrig ud og knalde nogle damer, eller noget? Jeg synes fandme altid, du er sammen bare med drengene. Kæft, far. Det er sgu sådan nogle små homoer, altså. Ja, kan selv være. Ja. Kom nu lidt med de damer der. Good pastels are hard to come by, but you guys, these Beauty Bay palettes, they really come hard. There is a difference. All right, I'm gonna do my black liner here. Well, you know what? First, let's do mascara, because I find... Kigger du på damer? Nej, jeg laver bare lektier. Right. Jeg har købt dem her til i aften. Fedt. Drengene har booket en bane til klokken 18. Hvad for helvede? Det gad jeg ret godt med til. Kan du nå til kampstart, så? 20? Ja, det er kampstart. Altså klokken 20? Ja. Ja, det kan jeg godt nå. Okay, fedt. Det skulle ikke være noget problem. Det er sgu okay, så. Ja. Alright. Må jeg så ikke snuppe med til drengene? Ja, ja. Det kan du godt. Fedt, tak. Så ses vi bare på stadion. Det bliver spændende at se, om Svarner får lov til at starte inden. Han har været skadet længe. Jeg tror godt, han kunne starte inden. Det virker ikke sandsynligt. Skal vi ved? Det kan vi godt sige. 500. En øl? Det lyder bedre. Men gider du så ikke skride igen? Jeg skal tilbage til lektionen. Ja, det tror vi alle sammen. Og hvem er du så? Jamen, du kan kalde mig Miss Schlange. Du kan kalde mig Miss Schlange. I går nok gode i dag, hva', publikum?
Kan det passe, at jeg har set dig publikum Ja, før? det kan det godt passe. Det er måske første gang, du optræder. Ja, det er min første gang. Hvad hedder du? Tommy? Hej. Dit dragnavn, mente jeg. Nå, ja okay. Jeg hedder Miss Warner. Hvad sjovt navn. Jeg har ikke hørt før. Nej, det er også efternavnet på en fodboldspiller, jeg er stor fan af. Fodbold. Så du bliver fodbold og drag sammen? Ja, Det er en sjov kombination. det tror jeg også min far ville synes. Og han ved det ikke, eller? Altså, var det ikke meningen, at jeg skulle have været på for sådan en time siden? Hey Tommy. Hvad er du på vej nu? Vi er lige midt i noget, men... Det trækker lidt. Hvorfor? Altså, vi havde en aftale her, Tommy. Ja, sorry. Vi går på lige om lidt. Ja, jeg skal nok få det for dig. No stress. Karsten, hvad fanden er nu det der humlepigen er? Er det ikke den der homobar på Mozarts Plads? Homobar? Hallo? Hvad fanden laver du her, far? Tommy? Jeg skal til kvartfinalen. Med dig? Jeg sagde til dig, at vi mødes med dig på stadion. Far, bare tag nu hen på stadion. Overhovedet ikke gøre for mig. Ryk dig. Hvad så, humlepige? Er I klar til show?
Hej far. Du venter på nogen, kan jeg se. Skal jeg finde en anden plads? Nej, det er cool. Bliver du bare siddende. Ja, det er jo faktisk til dig. Du ved. Svarner starter inde, så du vandt vedmålet. Det er lidt sløvt i dag. Jeg spiller så dårligt. Det kommer måske også lidt for tidligt. Jeg tror, den skade der, det er en sted. Ja. Det glæder jeg ikke. Godt, den startede, ikke? Godt.